Velkommen til endnu en uge med Fisken 92! Og det er mit week med DGC. Yeah! Så er vi fucking i gang igen. Inden for DGC. Min navn er Timmy. Jeg er kommet for at lave graffiti. Lad nu være, sorte. Det er mit dia. Jeg er jo de ledeste støvler nu. Ja, du kan godt komme væk. Godt så. Siden sidst, der er sket en masse. Prøv at se herinde, som I kan se her. Hvem er Mads? Så er der nogle gutter, der har været i gang herinde. To fra vores faction af. Vi joinede jo, jeg streamede, og så tog vi en masse med mine subs og sådan noget der. Og de har skrevet en sorte her, og så har de skrevet en fisk derovre. Nej, de har været i gang med, de har faktisk skrevet fisken, var det en, der skrev. Så det er en, der har været oppe og slet ko og alt det der. Der var kun et K, men der var ikke mere. Men nu er jeg blevet til fisk. Ja, der stod faktisk fisk før, og så kunne de ikke skrive EN92, fordi de havde ikke mere kulde. Stod der på et skilt, kan jeg huske. Men der er åbenbart en, der har taget K'et nu. Jeg ved ikke hvorfor. Altså hvis han skal tage K... Der skrev, at der er en, der har fjernet K'et. Hvis han skal tage K, for fanden tager han så ikke det hele? Altså, what the fuck? Anyway, der er også en dude, fordi der har været... Fordi jeg er fisk-TB. Åh. Oh. Fisk-minister. KBHD. Der er også en, der har taget vores dia. Ved du, hvad der er fucking dumt ved det, fisk? Det er jeg ked af, Soda. Ved du, hvad der er dumt ved, at han har taget vores dia? Hvorfor han taget vores dia? Prøv at kigge på det her skilt der. Hvor fanden har han ikke taget den derinde? Nej, nu tog han det. Ej. Busted. Han har taget det nu. Og. Tryl. Mere duer. Yep. Og han har taget alle vores duer. Så havde det vores diger, desværre. Siden sidst er der også kommet... Jeg har lagt diger nede i kisten igen, bare du ved. Kom rum. Der, vi har lavet det her rum her. Obsidian. Vi mangler lige toppen her, og så skal vi også skifte gulvet ud. Og så ellers så har vi et helt obsidian-rum. Det er pisse irriterende. Ved du, hvad der syger mig her, ikke? Mm. Det der, det er ikke en hel blok. Det er en halv blok, for du kan ikke komme op. Lol. Ja, det vidste jeg ikke. Så det bord tæller ikke for en hel blok, det tæller for et slap. Det ligner, at det er sådan lidt mere... Det ja, det sykkede mig helt vildt. Det er fandme rip der. Sykkede mig, bror. Hvor kan du hen, ned eller op? Op. Men jeg tror, vi skal have skiftet spillerne ud. Vi skal opdatere listen på spillere, fordi der var nogen, vi troede kunne stoles på. Det var der så ikke alligevel. Så sådan er det jo, når folk giver backstab for nogle få diger. Hvad? Vi troede hvad? At vi kunne stole på alle, der var med i faction. Vi kan ikke stole på nogen. Altså, ikke ham der er ikke inde på server nu. Hvem? Kan du ikke lige gå væk? Hvorfor fanden kan vi ikke plante det her kartofler her? Hvad fanden? Hvad sker der for, det du ikke... Bagt. Ja, det er bagt. Så? Det er ikke... Bare fyr dem ned alligevel. Det ved jeg ikke, om den er. Burde kartofler ikke, selvom de bagt, kunne plante alligevel? Nej. Kan du ikke huske en gang inde på GH, hvor det var, at jeg gik og blev fucking mega, mega ej over, at jeg kunne plante mine kartofler? Jamen, nu tænker jeg i en real life. Åh, du kan da altid plante bagte kartofler, du kan da plante alt. Vi kan da plante et lille barn, hvis det skulle være, men det er heller ikke en god idé. Så får du bare flere af dem. Kæft. Det kan du godt, men du får ikke noget ud af. Hvis du koger en gulerod... Du får ikke noget ud af, for... Hvis du kuller... Hvis du koger... Vi fjerner alle ting fra jorden her om 16-60 minutter, eller 60 sekunder, er du klar? Det er bare, man får samlet alt op. Skal du samle alt op? Hvorfor mister jeg alt? Jeg gør sådan her. Vi skal have skaffet nogle træ. Vi har træ. Lol, prøv at se her, Soda. Du må ikke tage noget, jeg går. Prøv at se. Nu smider jeg fakkel der, jeg går. Så smider jeg en fakkel herovre. Prøv at se. Nu samler de sig begge to i en. Nej. Du lyver. Gjorde lige før. Se selv. Hvad der gjorde de? Prøv at se. Det var efter update, vidste du ikke det? Det har da været lang tid. Hvad er det for en lorte update? Det skal være god, så når man er nede i minen, så skal man ikke til at finde alle de der stykker. Okay. En fed update, mand. Ja. Nu er det bare mit yndlingsspil. Nå, okay. Hvad var det, man skulle lave? Jeg ved ikke, det var det, jeg spurgte om, vi skal lave i dag. Vi tager udenfor og kigge. Vi skal lige lave den der farm dernede. Jamen, der er... Jeg gider ikke være herinde hele tiden. Skal vi heller ikke... Nu går jeg udenfor og kigge. Skal ikke lægge jern, eller de er der i? Ja, jern.
Fuck Jørgen. Hvor er jeg udenfor og kigger? Der er noget udenfor. Sådan der. Han har flow, spiser, nice. Advokater. Godt så. Jeg går på planen den gulerod igen, jeg fucker op. Det er tænder, vi ikke har nogen. Vi har ikke nogen kartofler, vi kan smide i. De her bagte kartofler, dem fik jeg en kammerat i spawn. Hvor er det der pisse til? Hvem han? Og så siger du bare gerne mere. Hvad skal det betyde? Ja, okay. RIP. Vi skal skaffe en ender chest. Rasmus. Vi skal lige... Min navn er Soda. Vi skal lige have givet besked. Hallo? Hallo? Vi skal lige have givet, hallo? Vi skal give Rasmus besked om, der har været en, der taler hos Dia, så han skal... Politisk skriv til ham, at han skal lægge Dia i... Ender chest i spawn. Det er fandme ikke i orden. Der er en faggot derude, der har backstabber også i ryggen. Og så kom der lyn. Fucking god timing. Fuck, hvor nice. Der har været en spade og tage på stige. Ja, det er det. Hvor kæft, det var en god timing. Horror shit. Er det ikke bare spawn? Det tror jeg, det er. Det var nøje med det der lyn lige før, der så katten, der prøvede at kaste den igennem. Der har været en kont i vores spawn. Oh, nej, der er en faggot. Løb. Ej, så du, hvor forsvandt du hen? I spawnspil. Ej, du er hurtig. FH. Du må ikke TP. Jeg TP'er nu. Hvor fanden har jeg lige fået dia fra? Det ved jeg ikke. Og vi skal vente 10 sekunder hver gang. Har du lige kastet med eller andet? Nej, det er Rasmus, som er under dig. Han er nede ved dig. Kan du ikke se ham? Nej. Og der er den der bug igen nu, hvor man ikke kan se nogen. Det er så fedt. Hvis I ikke har set den endnu, så gå ind og se fiskens video fra i sidste uge. Der oplevede vi det sygeste bug. Ja, der var sådan en... Men jeg troede, det pludselig blev usynligt. Ja, der kan I se ind på den video. Det var så fedt. Så ved I, hvad vi snakker om. Men det behøver de slet ikke at gøre, fordi de har jo allerede været inde og set den, ja. Og alle de andre videoer. Eller fordi hvis det ikke har det, så er der altid en link til playlisterne nede under hvers video. Både mig og Fisken TV har lavet playliste fra hans kanal. Nogle playlister. Og så og de playlister har jeg det på mine videoer i beskrivelsen. Så yeah. Yeah. Hvem er skrald Fisken TV? Shoutout. Er det dig, der har skrevet det? Er det dig, der har skrevet det? Hvor står det henne? Hvem er skrældspørgsmålstegn, og så nedenunder står der fisken til at blive shoutout. Hvor står det henne? Det er fucking dig, der har skrevet det, mand. Hvor står Sof det henne? Sof til soda, ellers får I tæskkappe. Hjerte Emma, vi ses. What? Står der så herovre. Hilsen Axel BC. Hvor er du henne? Hej, soda. Dude. Og... Hvad? Jeg er nede i minen. Hej, soda. Hvor op? Hej Soda, og kan jeg komme what the fuck? Hej Soda, og kan jeg komme jeres faction? Jeg har set jeres videoer, og hvad at det er for sent. Hvad fanden står der? Jeg har set jeres videoer, og ved at det er for sent. Kan jeg komme alligevel? Nede i vores mine, hvor fanden er den egentlig henne? Det står nice. Axel, det er aldrig for sent at komme med, men du skal være sub til enten mig eller fisken ind på Twitch, og så skal du være klar de dage, hvor vi sidder og streamer det, hvis vi streamer det. Det er kun måske nogle gange, vi sidder. Min, det er over hjørnet af basen. Der er okay, jeg er nede her. Skal du så ned i de der lange trapper der med et jernbane ned? Nej, du skal op helt op i basen. Jeg har vel lige været op. Ja, så skal du ned af den, hvor der er sådan en skilt, hvor der står mine. Der er ikke en skilt, der står min. Don't know what I'm talking about. Jeg sagde, men kom efter dig. Du kan se nedenunder, hvor jeg er. Ved du, hvor det er nu?
Over hjørnet, helt over hjørnet. Jeg er gået ned af den der fucking klippe over hjørnet af huset. Jeg kommer op. Jeg kommer op, mens jeg lige drikker det her Pepsi Max. Men er ude for huset. Hun er pæt i det, du gør. Hun er pæt i det, du gør, det man. Det er op i den store firkant, hvor der står sol og fisk. Og så er det over i hjørnet. Hvor du sej. You're not fatting anything in your head. Ta-da! Hej. Så fandt du det lige i det sekund, der kom op. Du lige, hvordan der fandt det hele selv. Helt selv. Hvem er Sodan, så? Det er mig. Hvem er du? Det er mig. En illusion foran mig. Stop dig det selv. Det havde jeg aldrig regnet med, at jeg skulle se. Stop dig selv. Vi burde faktisk lave en faction mod faction. Det kunne være lidt sjovere. Du skal læse højt. Hvem er skrald? Fisken ses, ja. Stop til soda, ellers for et tæsk. Emma, vi ses. Er Emma med i faction? Tror jeg ikke. Hej soda. Du skal læse højt og tydeligt. Okay. Hej soda, og kan jeg komme i jeres faction? Jeg har set videoer og... Nej, det står, jeg har set jeres. Nej. Det gør det sgu da. Nej. Okay, læs videre. Ja, jeg har set videoer, og ved, de er for sent. Kan jeg komme alligevel? Hilsen Axel B.C. Der er Rasmus bag dig. Det er så vildt ud. Så jeg siger til dig, Rasmus er bag dig, ikke? Ja. Så venter du dig bare, kigger alle andre steder, hvor han er. Du ser bag ved mig, så kigger bag ved mig, så er han der ikke. Wow, det ansigt der! Åh, jeg er inde i dig. Det ser lidt forkert ud med de øjenbryn der. Du skal måske begynde at plukke dem. Dine øjenbryn er lige så store som dine øjne. Jeg vil gerne minde dig på, at det er rigtigt. Og måske overvejet at plukke de øjenbryn, hvis de du er lige så store det, som øjne. Du ved, hvad man siger om mænd, der har store øjenbryn. At de er fucking behåret. At de burde barbere dem. Lige præcis. Klippe dem og fjerne dem. Kom, vi skal herop. Ikke just fjerne dem. Så ingen øjenbryn. Du ved, hvad man siger med mænd, og mænd, der står øjenbryn. Fucking fjern det. Ja, jeg vidste det bare. Eller hvad? På den, der skal se, om man er stadigvæk med i faction, når man går herud. Nej, det er man ikke. Det her er wilderness. Der er nogen, der har bygget sig op, og så er de hoppet ind. I vandet. Hvorfor er jeg ikke det der? Jeg har sgu da klemmet det en gang. Klemme igen. F- Hvorfor har jeg så mange monader? Åh, hvad er det nu? Hvordan er jeg bare rundt med sådan 4487 monader, mand? Hvor mange monader har du? Har du gode parter? Prøv lige at vente lidt. Hvordan er det nu med claimer? Det har jeg glemt. Det er den slash F claim. F money. F money B links. Der er 575 i banken. Jeg har 4.000. Jeg har overført mine penge, eller hvad? Jeg har bare overført 3.000. Jeg har jo ikke noget at bruge dem til det hele. Jeg har 1.600. FD Puti. Hvad er det nu? Vi tager lige, jeg tager lige til sprog. Husk at smide penge i banken. Jeg smutter. Så vil jeg ikke. Jeg tager lige til sprog og kigger, hvordan man vil lægge pengene ind. Du er for fanden. Og alle dit andre gremains. Do it like a brother. Do it like Rasmus, han er lige kommet med i faction. Do it like, do it fucking do it. Okay. F claim for at claime et stykke land til din faction. Godt nok. Hvordan lægger vi så penge ind? Faction help. Faction regler. Faction guide. Faction hjælp. Når du joiner, siger man... F power for at overklemme et land, skal din modstander have mere land end power. Skal din modstander... What? Det giver meget mening. For at overklemme et land, skal din modstander have mere land end power. What? En pap? Hvis det ikke kan hjælpe dig, kan du skrive sig F. Du ved jo godt, at... Bare for mere land, så skal din modstander have mere pap, end du har. Masser af pap.
Hvordan er det her egentlig for et rum? FOM. Her har jeg ikke været endnu. Hvor er yndigt med kister og det hele, bror. Og der er intet i nogen af kisterne. Jeg skal lige huske, hvordan det er, man gør. Jeg tror, det er F, depot, star... Ja, jeg er dygtig til at gå ind og ud af lokaler. F, help. Hej, så det. F, help, 2. F, help, 3. Claim. Okay, det er claim. Hvad er det, han skrev der? I nemlingerne, hun er vores masker. Vi skal lige noget ud og prøve at claim. Claim this. If money D. Har du givet mig dine monies? Jeg ved ikke, hvordan man gør. Bare skriv if. Nej, bare skriv. Hvad fanden er det nu? Spørg bare dem, når de ved det. De er hardcore Minecraft-gamer. Okay, vi ejer det her jord nu. OP. Det har jeg jo ikke. If claim. If claim 1. P. OP, soda. Hvordan ejer vi ikke det her, mand? Du skulle gerne have fået 4.000. Jeg giver dig alle mine penge. Goddag. Du løber fandme godt. Det løber fandme godt. Tak til dig, bro. Tak for donationen. Det er sådan en rigtig vagabund beløb, fordi det er bare en masse random tal. Fuck mand, vi skal bare claim det hele. De har mange nummer til verden. At claim, når de bygger deres base ud, jo. Jeg synker. Så, nu skal vi eje alle claims rundt om. Så nu er vi prættet til at slås. F-power. Nå. Vi skal hugge det her ned, så der er ikke nogen, der kan hoppe ind. Eller så skal vi lade det stå til vores egen mur. Det vil egentlig være smart nok. Tak for hjælp. Hvad så det? Det her, det kostede alle vores diger at bygge det der hus der. Woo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 
Lille lyver. Fuck, mand. Det der hul der. Ej. Det var godt nok ærgerligt. Cancelet. Hvad? Jeg døde til det hul der. Du er ikke død. Jo. Eller ikke nu. Jeg er død. Jeg kan ikke se, at du er død. Ej, men hvor er det nede? Din lille attention whore. Hov. Snakker vi lige ordentligt. Jeg er død, jeg har ondt af mig. Kig med i chatten. Du er bare ikke død for en skid mand. Okay, så følg med på optagelsen, mand. Kunne du se det? Jeg kigger nu. Når jeg har lagt den op. Ja, du døde ikke. Ikke om morgenen, så kan jeg bare, du skylder en kniv nu, du lovede. I morgen klokken 14.00, der ligger den her. Du lovede, du var død. Ja. Nu lovede du en kniv. Det er en dejlig emne i fate, det er fandme lækkert. Ej, ikke igen! Fuck, det var nice det der. Hvordan kan du blive med at dø? Er du over ved faction? Kæft, jeg er den vildeste til PvP. Er du her over ved faction, eller hvad? Jeg var der, men så døde jeg. Nu er mine ting sejlet væk, kom her. Nice, mand. Kæft, jeg er pro. Hold kæft, jeg var nice. Kæft, du er god til det her spil. Kæft, jeg er verdens bedst. Minecraft. Shit, man. You are so incredible. Globe the light, incredible.
Ej, what is going on here? Hvor er du What bare is up dygtig. with up with soda? Du skal sgu F home. Oh my god. F home. Den her optagelse, ikke? Den har fandme bare, det har bare været foregået i spawn, og bare frem og tilbage, og ned og død, og rundt og claim. Vi og... viser dig bare lige lidt rundt. Lige det. Indtil, at vi kommer i gang med, så er der faction war, man. Det skal vi nok få arrangeret. Vi arrangerer en awesome faction war. Det er sådan noget, der er fedt at kigge på. Det er det, der er fedt. Det er det folk, vi har for fanden. Nu viser vi lidt rundt i vores spawn her, hvad vi er i gang med. Næste onsdag, der har vi fået bygget det sidste af vores obsidian. Vi har flyttet lidt rundt, så folk ikke kender vores base 100%. Og udover det, så... så under... Det er det, vi har bygget næste gang. Og udover, at vi har bygget alt det, så tager vi over, og så tager vi ud og tjekker verden. Det gør vi i din optagelse. Næste onsdag, over ved Fisk, der tager vi over og tjekker, om vi kan finde nogle andre factions. Ja, men... Og hvis vi kan få det i hus, så optager vi, hvor vi raider dem. Hvis vi ikke kan det, så prøver vi igen næste onsdag ind på min kanal, og se om vi kan raide nogen. Nok nogen. Bered jer på jeres herskere. Bered på nogle fucking vilde optagelser med Fisken TV og Soda. Mit navn er Fushi. Fushi boy. Du fik 1,7. Hvad er det, du prøver på at sige? Det er slow motion. Er du slow? Slow motion, deadly poison i deres fucking faces. Alt det drama. Gem det til Nico Jay, så jeg tager sig. Ej, soda. Fjolle. Jeg vil bare gøre sådan, at vi kunne Fjolle. Gå på jeg fik 26 cent. Millionær. Det er som om, jeg har mistet 4.436 kroner. Kan vide, hvor de er blevet af. Men det er bare en følelse. Hvordan kommer vi tilbage? Det går vi der. Jeg ved det ikke. Har du fundet det? Ja. Åh, du er så god til at finde rundt. Åh ja. Så vil du godt lære mig at finde rundt. Vi laver en awesome vandelevator. Oh shit. Prøv at se den her vandelevator. Buah! Godt lavet. Du nu ikke engang at sætte spanden. Hvad laver du? Godt lavet, soda. Oh my god. Hvordan er det nu, man gør det? Sådan der. For helvede, Fisken TV, du ødelægger alt det hele, mand. Hvad sagde du til mig, Soda TV, hvor han havde været i Axel, som sagt, kom ind på streamen en dag, hvor jeg streamer det. Måske på søndag. Hvem snakker du til? Axel. Åh, ham kender jeg godt. Han har sat skiltet og spurgt, om han kan komme med i faction. Det er super, Axel. Og vi går op. Det er fedt, du har lyst til at spille med mig og Soda, Axel. Ja. Det vi er beæret. Jeg har aldrig været med på det her, der fø. Det kan også godt... Hvorfor skal... Så lægger jeg i luften og mister fall damage to gange. Hvad med det? Det kan også godt være, at jeg... eller vi snart går ind på BA Jail-serveren på DGC. Det skal vi lige finde ud af. Det skulle også være fucking skæg for helvede. Ej, hvad laver du? Ej, hvad laver du? Nå. Prøv at se her. De her kister, de er bare helt toppen. Ej. Så mange pointless rum. Det er ligesom... Prøv lige at komme ind igen, Fisk. Kom lige herind. Vi skal have lavet en gang ned her. Hvor? Haha! Du er fanget! Jeg er fanget. Nej. Jeg er den vildeste mand. Du er snød mig. Og vi vil slutte af her fra Texas-serveren. Så tager vi gerne med. Husk at gå ind og tjekke næste uges video ind på Fisk. Luk mig ud, dyr, mand. Hvad laver du, mand? Det må du ikke, det er cheat, det der. Luk mig ud, mand. Tjek Fisken TV's video ud næste onsdag, hvor at, vi viser basen rundt med, vi har lavet der. Plus, vi går ind og ser, om vi kan finde nogle andre factions. Og husk at tjekke playlisten ud nede i... I kan også bare tjekke playlisten ud nede i beskrivelsen. Så ser I alle sammen, hvis I ikke kan se det med nu. Det må jeg selv om, men i hvert fald så må jeg have en fortsat god dag. Husk at smide like. Husk at sove, hvis du glemte det. Og så ses vi bare i næste episode. I må have det godt derude. Vi ses. Ses. Luk mig ud, RIP Fist 2015.